kirken, den er stridende. Han siger videre her, at et sådan begreb som menighed anvendt på dette liv, er en utålmodighedens forudgriben af det evige. Det vil sige, altså kirken, som vi kender den nu, den må være stridende. Den kan ikke være triumferende. Først i evigheden er den triumferende. Det er radikalt, og det er også noget, som bliver modsagt, blandt andet af Grundtvig, af Martinsen, biskoppen her. Jeg kan sige, at det her det er sagt omkring 1850, det står over stedet her. Menigheden som den stridende kirke, til det at stride svarer den enkelte. Det vil da sige, når det at stride er i åndelig og kristelig forstand, ikke i sanselig forstand, det at levere feltslag. Kristeligt strides der bestandigt af enkelte, til det er just ånd, at hver er en enkelt for Gud, at fællesskab er en lavere bestemmelse end den enkelte. Der er strid, og det er noget for den enkelte. Det er ikke noget, man stiller op i flanker og gør en masse. Han siger, altså med hans definition, ti, det er just ånd, at hver er en enkelt for Gud. Det er ligesom præmissen, kan man sige. Grunden til, at han kan være så radikal. Og så har jeg lige en parentes med her om det, at ånden får han defineret andet sted. I den bog, der hedder Sygdom til døden, som er skrevet året før, der får han sagt om ånd, at mennesket er ånd. Selve tilstanden og fortvivlelsen ganske er udryddet i at forholde sig til sig selv og i at ville være sig selv, grunder skulle der stået, selvet gennemsigtigt i den magt, som salve. Altså ånd er bestemt som noget, der sætter forholdet mellem magten, det er altså Gud, magten som salve mennesket, og så selvet. Så det vil sige, det at blive sig selv, det er at komme til Gud, for at sige meget kort. Det er skrevet en bog om, der hedder Sygdommen til døden, med et citat fra Johannes Evangeliet. Og ånd, det er altså den der sammensætning af at være sig selv, og at være sig selv for Gud, kan man sige. Det er for at begrunde, hvorfor han kunne sige det andet her før, at just, til det er just ånd, at hver er en enkelt for Gud. Altså det der med, at enhver er enkelt for Gud. Han kan ikke forestille sig en gruppe foran Gud. Han kan kun forestille sig, at vi står der som enkelte foran Gud. Og det beskriver han altså her i Sygdom til døden også. Og den kommer lige om noget med. Undskyld. Jeg trænger rigtig meget. Jeg vil gerne lige have det her med. Er det okay, at vi lige tager den sidste, eller hvad? Der kommer lige et par slides mere her, hvis I kan leve med det. Altså, det er jo fordi, der er den her modsætning mellem mængde og hin enkelte. Han stiller det ikke så meget op som menighed over for hin enkelte, men som mængde. Det er hans negative bestemmelse. Bevægelsen er der her at komme til det enfoldige. Bevægelsen er fra publikum til den enkelte. Religiøst er der nemlig intet publikum, men kun enkelte. Til det religiøse er alvoren, og alvoren er den enkelte. Dog er det hvert menneske, ubetinget hvert menneske, som han jo er det, kan være, ja, skal være den enkelte. Og dette er min tro, at så meget forvirret og ondt og afskyeligt, der kan være i menneskene, så snart de bliver det ansvars- og angerløse publikum, mængde og deslige, lige så meget sandt og godt og elskværdigt er der i dem, når man kan få dem enkelte. Og i hvilken grad skulle mennesken ikke blive mennesker og elskelige, når de ville blive enkelte for Gud? Publikum og mængde, det er selvfølgelig negative begreber i den her sammenhæng. Han er optaget af at komme til det enfoldige. Igen, der har vi bevægelsen, ikke?
Altså at blive enfoldig, at vorte enfoldig, komme til enfoldig. Og så er han optaget, så igen, et hvert menneske, det er også værd at få med, et hvert menneske, altså der er den her menneskelighed, som han understreger ved flere lejligheder. Det er ikke kun nogen, men det er et hvert menneske, der står over for den her fordring. Og alvoren har gjort med det her med det enkelte menneske. Altså alvor kan man ikke passe en masse. Det må man stå alene på mål for. Fordi det handler om sandt og godt. Det bliver sagt dernede et sted. Ja. Altså i hvert fald alvor og sandhed blev sammen alvar på gammelt tysk. Det betyder sandhed, simpelthen. Altså bare varhed. Jeg vil lige give en mellemregning her. Det kan godt være, det bliver. Jeg har altså lige et par mere. Er det okay? Jeg gør lige lidt hurtigt nu. Der er en mellemregning, og det skal man så ikke tro, at altså når man siger mellemregning, så kan man godt give indtryk af, at så har man alle mellemregninger med. Det har man selvfølgelig ikke. Men det her det er altså en mellemregning, som jeg synes var værd lige at bringe på banen. Ja, han har det her vidunderlige ord, inkommensurabilitet, som betyder noget i retning af, at det er umålbare størrelser, altså umage par. Og det er noget, han opererer med, og selvfølgelig den store overordnede kristendom og verden. Nu har jeg sat det op på den her måde, det måske også at være lidt hård ved Kierkegaard, altså, fordi det er nok mere nuanceret end som så. Men i hvert fald så er det en betingelse eller en præmis, man hele tiden skal have med. Så hvordan forholder kristendommen sig egentlig til verden, altså verden som et begreb, kan man sige. Og der har han det fantastiske billede, også for at I lige får en smagsprøve. Hvis to mennesker spiste nødder sammen, den ene ikke holdt af andet end skallen, den anden kun af kernen, må man om dem sige, at de passer godt sammen. Således passer Gud og verden også for hinanden. Det verden brager, bortkaster, foragter, de ofrede kernerne, just det sætter Gud en uendelig pris på. Opsamler det med større iver end verden, der den elsker med største lidenskab. Sådan skriver Kierkegaard, og det er jo parentes bemærket noget, man kan diskutere. Hvor svært er det egentlig at læse Kierkegaard, når man skriver sådan noget? Det er jo pærerligt. Problemet er, at så den næste sætning, der kan man få det hele til at vælte. Så aner man ikke, hvad han mener med det. Men altså, der er den her umagelighed, kan man sige, som er på spil. Det er jo helt grundlæggende. Jeg har skrevet uendelig forskel mellem Gud og mennesker, ikke? Og noget, som man slår sig på, og som man hele tiden må lade sig udfordre af. Har vi 5 minutter, eller skal vi holde pause nu? Ja, pause nu. Okay. Vi holder pause.